20 busser, det er jo ingenting til så mange mennesker. Og det slutter klokken 4, gør det ikke? Det kan også skal du have ret i, når vi er landet, så kan vi tage i bussen. Ja. Vi kan sende vores barn, hvor de små. Thank you.
Ich mag die Flüchtlinge.